Jeg vil vise, hvad jeg har lavet i weekenden. Det er en scrapbog med Gorgeous Girls. Den viser jeg lige hele vejen rundt. Så I kan se. Så lad os åbne og kigge. Den her kan gå op og ned. Sammen kan de her to. Her er der et tag, som kan tages ud. Mulighed for at skrive noget på begge sider, eller sætte billeder, samt det samme på baggrunden. Her er der også et tag. Og mulighed igen for at skrive noget på baggrunden. Så kan man trække ud i den her. Man for eksempel vil kunne skrive navn på, og et tag er der med. Her er der et tag, hvor man så for eksempelvis kunne skrive dato. Går den lige ind igen. Lad os åbne videre. Der er pynt. Mere pynt. Og et tag. Så mulighed for at bruge baggrunden til noget her. Så kan man hænge ud her. Der også kommer to lommer ud. Og for det hele pyntet. Og bare lidt pynt her. Her er der et tag i. Der er også en mulighed for at skrive på bagsiden. Den er skåret til den her side. Åbne op. Og her er også pynt. Og piger igen, som kan bevæge sig op og ned. Dem, der er indenunder, det er kuverter. Vi ser den her med ud også. Hvor der er et lille tag nede i, så man kan skrive en lille hilsen. Og den er også en grøn. Kan gå tilbage til midten. Vi også kan åbne op. Og her er der også mulighed for at udnytte hele baggrunden og et tag med. Så kan vi åbne videre op på den her side, hvor der er mere pynt og flere tags. Der er også en her. Også udnytte baggrunden, hvis man ønsker at sætte billeder ind, for eksempel. Så tilbage til midten. Her er der et vandfald. Så kan vi åbne videre op. Kan tage den her ned. Her er der også tags. Med mulighed for at skrive noget på. Kan vi gå ned til her. Der er også et tag i. Kan vi åbne videre op. Og videre. Der er også et tag. Her er man også mulighed for at udnytte hele baggrunden. For eksempel kan sætte et billede ind i. Så vi går videre den her vej op. Hvor der er pynt. Og her i midten er der et tag igen. Og det er der også her på den bagerste. Så det har været weekendens projekt for mig. Hyggeligt. Det har taget lang tid. Men man kan jo sige, at det er blevet et meget pænt resultat. Nu vil vi lukke den igen. Og I får lov at være med. Nu
selv side. Så skal lukkes op først. Så skal den her lukkes indover. Så til sidst. Herude. Så. Det var det. Tak fordi I så med.